Hvordan oplever du, at AI påvirker elevernes måde at lære på i forskellige fag? Altså, jeg tror, jeg oplever mange forskellige ting. Jeg oplever, at det kan blive en leg, det kan blive et rollespil, hvor noget, der måske før var lidt svært, lige pludselig bliver mere tilgængeligt for eleverne. Jeg oplever både, at der er nogle elever, som bliver bedre til deres fag, men jeg oplever også nogle elever, som egentlig rykker sig og måske bliver dårligere til deres fag, og ikke får arbejdet helt så meget med tingene selv. Altså nu har jeg jo 3 fag. Jeg har samfundsfag og erhvervsøkonomi og mediefag. Og det er jo sådan lidt forskelligt, hvordan man bruger det i fagene. Hvilke fordele ser du ved at integrere AI-værktøjer i undervisningen på tværs af fagene? Fordelen er jo, at eleverne kan få en form for hjælpelærer, eller study buddy, eller hvad man skal kalde det, hvor de, hvis læreren ikke er tilgængelig, jamen, så kan de faktisk få noget input til deres proces. Hvordan vurderer du, om eleverne bruger AI som værktøj eller som genvej, der hæmmer deres læring? Det kan jo være svært. For eksempel havde jeg nogle elever den anden dag, som lige pludselig brugte et lidt fremmed begreb, kompositbindinger, tror jeg det hedder, og det tænker jeg ikke, at det er noget, de selv har fundet på. Så nogle gange kan der jo snige sig ord, begreber ind, som de ikke rigtig kender, som de måske har fået i forbindelse med at de har brugt AI.